vil jeg gerne vise dig en måde at slå op på, som er mere elastisk end den almindelige krydsopslagning. Man starter med en løkke. Sådan. Så sørg for at have den korte ende af garnet ind mod dig selv. Sådan. Så skal du gøre sådan. Fuldstændig ligesom når du laver den her krydsopslagning. Du har garnet liggende sådan her. Hvis det nu var krydsopslagning, så vil man stikke ind her og rundt og igennem. Det skal man ikke gøre nu. Du har garnet på samme måde, men så skal man hele vejen helt under her stikke pinden ind imellem. Gå over, hent garnet over ved pegefingeren, og så skal man lige vride sin tommelfinger lidt og gå ned igennem hullet her. Sådan. Det var den første maske. En gang til. Ned her, helt under det hele. Ind i løkken. Gå over, hent garnet over ved pegefingeren. Vrid tommelfingeren lidt. Og træk garnspinden igennem. Og stram til. En gang til. Under. Ind imellem her. Hent garnet over ved pegefingeren. Vrid tommelfingeren lidt og tag pinden igennem hullet. Og stram til. Tag den lige et par gange mere langsomt. Under her. Begge. Igennem hullet her. Gå over og hent garnet over ved pegefingeren. Og vrid tommelfingeren lidt og skub pinden igennem. Stram til. En gang til. Under begge to. Tag pinden igennem her. Hullet. Gå over og hent garnet over ved pegefingeren. Og vrid tommelfingeren lidt og tag pinden igennem. Og stram til. En gang til. Under begge to. Tag pinden imellem. Her. Gå over og hent garnet over ved pegefingeren. Vrid tommelfingeren lidt og tag pinden igennem hullet. Og stram til. Sådan. Nu fortsætter lige. Nu gør jeg det lige lidt hurtigt, fordi man kan godt tænke, det var da helt vildt enormt besværligt. Men når man ligesom har fanget teknikken, så kan det næsten laves lige så hurtigt som almindelig krydsopslagning. Og det her, det er ikke speedet på nogen måde. Så under her igennem hent garn og stram til. Igennem hent garn igennem. Så fortsætter man simpelthen, til man har det antal masker, man gerne vil have. Og jeg vil gerne have 21 lige til den her prøve. Skal jeg lige se, hvor mange har jeg nu? 4, 8, 12, 13, 14 og så videre. Nu vil jeg så gerne vise dig, hvor meget mere elastisk det er. Den lille her, som jeg har slået op med almindelig krydsopslagning, den ser sådan her ud. Der er 21 masker, og det var der jo også i den orange, som jeg viste dig, hvordan man slår op til på den nye elastiske måde. Når jeg lægger dem oven på hinanden, så er de faktisk ens. Kan I se det? Men hvis jeg nu tager dem op, og så strækker så meget jeg kan, simpelthen stræk. Så prøv at se forskellen. Kan du se her, hvor meget mere den orange giver sig? Det er faktisk ret meget, og det er jo super fint, hvis man skal strikke en hue, eller et par strømper, eller noget, eller en sweater for den sags skyld. Det betyder altså noget, og den er jo ikke svær at slå op end almindelig krydsopslag, når man lige har fanget teknikken. Så det kunne måske også være noget for dig.